Det er en rockhold morgen i Egå Marine nord for Aarhus. Termometeret står på -5, og bådene står skulder ved skulder opstillet på kajen. Men en mand smider de frosne fortøjninger og tager på havet. Jeg er ude for at øve nogle manøvrer for at sejle lidt. Nu er det endelig blevet lidt godt vejr til det. Ole Larsen har sejlet hele sit liv, og om 10 måneder skal han krydse Atlanten i en kun 6,5 meter lang båd, mini-transateren Geronimo. Jamen, jeg skal træne så meget som muligt, og så skal jeg sejle ca. 2.000 sømil kvalifikationssejlads. De 1.000 af dem skal jeg sejle solo non-stop. For 3 år siden tog han et valg. Han vil være den første dansker, som deltager i de store havkapsejladser for solosejlere. Han har knoklet for at skaffe sponsorer og penge, så han kunne købe den lille gule racer. Den har svingkøl, vandballast og 123 kvadratmeter sejl. Den kan sejle over 20 knop og er mere livlig og krævende end de fleste sejlbåde. Også de toptunede 60-fods racere, som forhåbentlig senere skal bringe ham hele kloden rundt i Velux 5 Oceans. Så det er en perfekt træningsbåd. Det vigtigste for mig det er, at vi viser sejler Danmark og sejler verden, at Danmark også kan være med på solofronten, hvor vi ikke rigtig har været med før. Men udenom al prestigen, presseomtalen og rekorderne handler det om en drengedrøm, og om at være sejler helt ind i knoglerne. Jeg elsker at være på vandet, så det er simpelthen det, der gør, at jeg kunne sejle hver dag, hele tiden. Året rundt. Det gør vi også. Du har nu muligheden for at støtte Ole Larsens projekt og få en dansker med i sejlsportens Formel 1, Velux 5 Oceans. Gå ind på dansail.com og vælg mellem forskellige sponsorater, fra det helt store til private bidrag, der bringer projektet et skridt nærmere målet. Og lige nu har vi gaven til manden, der har alt. En tur som gæst med Ole Larsen i Geronimo til foråret.